stiger. Der bliver flere ressourcestærke i Danmark. Der er også mindre ressourcestærke. De ressourcestærke, de efterspørger netværk, som er mindre formelle erfaringer. Før vi startede projektet, så havde vi en hel del sparring med nogle forskere omkring ældre og med en, der var supermarketingsmand, som også havde arbejdet inden for ældresagen på et tidspunkt. Og det var helt tydeligt, at ældre shopper rundt i dag. De rejser, de farer rundt, de har måske tid til at passe børnebørn en gang imellem, men de vil sørme også lave de ting, de vil se. I hvert fald de kompetente af dem. De vil meget gerne have uformelle digitale netværk, for dem går de på kl. 3 om natten, eller hvor der når det nu ellers passer dem. Men de vil også, og det er jo så der, hvor bibliotekernes rolle kommer ind, ligesom med de digitale netværk, kompetencer omkring digitale netværk, det er, de ønsker rent faktisk også nogle fysiske mødesteder. Jeg ved ikke, hvordan I har det hos os, skal man være en forening, hvis man skal få lov at låne et lokale på biblioteket, fordi der er en hel masse juridisk der. Det gælder ikke alle steder. Aarhus, som bliver vores næste samarbejdspartner, har nogle helt andre holdninger til den slags ting. Og det er noget af det, vi skal arbejde videre med. Det kommer jeg ind på senere. Men antallet af ældre stiger, ja, de er ressourcestærke. Der er nogen, der er mindre ressourcestærke. Men de ressourcestærke vil faktisk også rigtig gerne hjælpe de ikke ressourcestærke. Det var nogle af vores teser. Så var det jo rigtig lækkert at snakke med Chris Evers og Tine Fristrup, som var de der to forskere, som sagde, I skal huske, at biblioteket er en usleben juvel. I skal huske, at den gruppe, som I ikke kan fange ind i øjeblikket, fordi de fleste af dem enten kan selv, mange af dem er selvhjulpne, de har travlt, hvis de stadigvæk er i arbejde, og det er derfor, det er 50 plus. Vi skal fange dem, inden de går ud af arbejdsmarkedet. De kan godt huske biblioteket, fra da de var børn, der kom det der. Men mange af dem, de køber deres bøger selv, de kan selv gå på nettet. Vi snakker de ressourcestærke, vi valgte at fokusere på de ressourcestærke. Og de ressourcestærke husker biblioteket som den der uslebende diamant. Og den har vi taget til os, og de hjalp os faktisk med at løfte hele projektet, så vi kom op og sådan var meget, meget mere selvbevidste omkring, hvad det er, vi vil her og siger. Det her, det kan vi. Vi kan nogle unikke ting her. Men også, at de godt vil hjælpe hinanden. Vi gjorde det, at som vi sagde, det står 50 plus af biblioteket. Det er et sted, der står for demokrati. Kvalitet, som jeg sagde. De køber selv, de går selv på nettet. De vil gerne komme og lære mere om digitale medier. Fordi selvom de mange af dem, også de dem, der er ude af arbejdsmarkedet, nu mange er rimelig gode, så er der alligevel stadigvæk mange ting. Og jeg ved i hvert fald, jeg synes selv, jeg er svært at følge med i alle de sociale netværk. Vi skal kunne Twitter, vi skal kunne Facebook, vi skal kunne Flickr, vi skal kunne hulens masse ting. Og nogle gange kan det være lidt svært. Og de vil meget gerne komme. Det var teserne. Og derfor endte vi med, at vi ville lave et fysisk og et virtuelt nyt netværk for 50+. Det søgte vi penge op hos styrelsen i foråret. Nej, hvornår er det, man sender dem ind? Det gør man om efteråret, så det har aldrig været i oktober, 1. november 2007. Så går der altså en hulenspunkt tid, inden man får besked. Det ved I alt om. Og i det her tilfælde gik der endnu længere tid. Jeg ved ikke, hvorfor styrelsen var ekstra langsom. For vi fik faktisk, man skulle jo egentlig have besked i februar 8, og vi fik først noget at vide i slutningen af marts 8, lige omkring april, lige før påske. Så vi gik i gang sådan lige efter påske 2008 med at planlægge. Og det vi gjorde, det var, at i stedet for at selv gå ud og sige, vi laver det her netværk. Vi har hørt på nogle forskere. Vi ved godt, hvordan det skal være. Så laver vi i forsommeren alt forberedelsen. Vi lavede virkelig brainstorming på, hvad vi troede, det skulle være. Vi fik lavet vores logo. Vi diskuterede meget, hvad det skulle hedde. Vi valgte, at det skulle hedde Age Force. Sådan. Og vi har fået lidt hug for det, fordi det er jo engelsk og så videre. Men det er egentlig klinget rigtig godt igennem. Vi var nødt til at have de professionelle logoer og sådan nogle ting, når vi gik ud og inviterede folk. Fordi det her er i virkeligheden vores banner. Og det her var slet ikke fyldt ud, da vi startede. Alle de her ting om, hvad Esbjerg skulle indeholde, det var tomt. Vi gjorde det før sommerferien, at vi fandt alle vores foreninger i Roskilde. Vores tese var, at vi udvikler lokalt, og så breder vi det ud regionalt, nationalt. Og nu er vi ved nærmest at gå internationalt. Og
vores tese var også, min var i hvert fald, at vi skal ud og spørge brugerne. Vi skal ikke sidde på vores kontor og finde ud af, hvad vi skal. Vi gør intet i det her, hvis brugerne ikke vil have. Så vi indkaldte til stormøde efter sommerferien, og Gys, jeg gik på sommerferie, jeg havde sommerferie i 4 uger. Og der var en anden, der passede mailen, og der kom simpelthen ikke nogen. Vi sagde, I må gerne tilmelde jer, I må gerne komme. Der skete simpelthen ingenting. Og så lige pludselig 15. august, så væltede det ind med folk, der skrev, ja, vi vil gerne komme. Vi havde lavet sådan nogle postkort, som vi sendte rundt. Vi havde lavet kæmpe plakater, hvor vi så vi havde fået lavet professionelle logo, skal sige så. Og så havde vi så sagt, at vi inviterer til et stormøde den 29. august. Og det startskuddet, og vores oplæg, det var, vi vil stille, vi har fået penge fra Kulturministeriet, vi vil gerne stille til rådighed, at vi går ind for en gang skyld. Og det var styrelsen ikke helt vilde med, men de accepterede, at vi skulle satse på de ressourcestærke, fordi vores teori var, at dermed gennemtræk vi de ressourcesvage med. Vi vil lave en demokratisk lokal, hypotetisk skulle være det lokale stedsdemokratiske café, både fysisk og virtuelt.